På HFM-komiteen, Hartens og Ekstrabladets vegne, hjertelig velkommen til alle, der er kommet her i dag. Det er ikke nogen hemmelighed, at vi er her for at fejre, at Allan Simonsen optages i dette stjernegalleri. Det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi har haft lidt vanskeligt ved at finde en passende lejlighed til at hylde 1995-medlemmet af Hall of Fame. Det kræver jo sin mand at lære færingerne at spille fodbold. Men når det nu ikke kunne passe med en landskamp, som der har været en vis tradition for, eller en vejlekamp i parken, så er den her dag nu ikke så dårlig en dag. Tidligere i dag i denne lokale Hall of Fame præsenterede Hall of Fames danske ophavsmand K. Thybo en bog om en af de største boksere i vores tid, nemlig Muhammad Ali. Så man kan sige, så er vi enige i det gode og store selskab. For lidt siden offentliggjorde Richard Møller Nielsen, inde ved siden af, landsholdet til den sidste kamp i EM-kvalifikationsturneringen mod Armenien om 10 dage. I den forbindelse tankepunkter, så var det 1983, som var starten på det opsving, der gjorde både fodboldlandsholdet og Allan Simonsen til nationale klenodier her i Danmark. Afsættet til den mest glorværdige og begivenhedsrige periode i det danske fodboldlandsholds historie var straffesparket på Wembley onsdag aften den 21. september 1983. Allan Simonsen scorede, Danmark vandt 1-0 over England, fodboldfesten begyndte, og vi kan jo glæde os over, at den ikke er slut endnu. En række mennesker, der har fulgt Allan og spillet med ham, er mødt op her i dag for at være med til at hylde ham. Det er vi glade for. Velkommen til jer, og selvfølgelig til Allan og hans familie. Nogle har desværre på grund af arbejdet været nødt til at melde afbud. Jeg skulle hilse fra Rita Alstorn, som også har med i Hall of Fame fra starten, og også en gammel værelseskammerat, der har stilet at se til over i Silkeborg for tiden. Da jeg talte med ham tidligere, så sagde jeg, bystet Allan, det må være en miniatyr. Og i mail her, som sagt, ringede jeg til i formiddag, og her er hans hilsen. Det siges jo, han altid sov. Passer det virkelig? Ja, når han ikke puttede mine støvler, ja. men nej, du er kendt for, det siger Bjørn ting, at du altid snakkede meget. Hvordan talte de så sammen til den i søvne? Nej, han siger jo altid, at for at få ro, så lagde han til at sove. Og jeg siger altid, at alle siger ikke noget, og jeg siger så nej, fordi jeg fik ikke et ord indført, så det slås vi stadig om. Men han er jo... Altså, Allan var jo stille, så for at få ham lidt i gang, så måtte jeg jo sige noget til ham, jo. Hvad må sætte ham om, og virkelig sætte gang i ham? Ja, det er svært. Altså, Allan er jo en stille person, så det er jo... Jeg har nok hjulpet ham lidt, altså. Kom, og vise ham om. Det er fasaden, det er hvad. Så det er fordi, altså, du snakker og overskriger, ikke? Ja. Der var den gang, hvor Klonsek fandt ud af, at nu var livet for meget luksus, og I lykkede jer for meget, så nu skulle I ud på de hårde seng nu i Ilderens hus, ikke? Og Allan fik betonsyge. Var det noget, I havde aftalt? Jamen nej, det var god nok. Han fik frygtelig ondt i Så, og der mente han, det måtte være betonudbygning, der havde kastet sig over ham om natten der. Så det gik ikke hos Sergio. Jamen, vi reagerede helt alle sammen. Altså, vi var ikke rigtig vant til at sove lidt slags steder, der var nogle toiletter med noget luftudsugning,
så han kunne holde os vågen. Hvis nabolejlighed var en tur på toilettet, jamen, så kunne vi høre det hele bygningen. Så det var, jeg tror nok, det var Søren Lærby, der var mest rystet. Altså, han var vant til, andre forhold, men jeg kom og kiggede på ham derinde. Tak skal du have. Præmie, Kjær. Vi har også fået besøg fra udlandet. Besonders grüßt ich nun Rainer Bonhoff, Weltmeister mit der deutschen Nationalmannschaft 1974, Mitspieler mit Allan in Borussia Mönchengladbach in der größten Periode sin Motivation vor en netop Allan Simonsen er blevet optaget i Hall of Fame 1995. Jeg vil ikke have med Martin at sige, værsgo, du må selv vælge, du må tage 3 ting, men du har kun 5 minutter. Din aktive karriere, Allan, er en række perler af det reneste vand, som min gamle kollega på Berlingske Tidende Poul Prip skrev, når han var virkelig begejstret. Så en motivation for, hvorfor netop du er blevet optaget i dette stjernegalleri, det kan meget nemt blive, eller det må blive et valg ud af en række personlige oplevelser. Det kunne have været meget andet, og derfor har jeg også allieret mig med et par hjælpere. Den første af dem, bidrag kommer her, det er Tommy Troelsen, og han har gjort det bedre, de skulle gerne komme nu. En vejle godt klub, født 15.12.1952, dansk landsholdsspiller i fodbold med 21 år i 56 standskampe i perioden 1972 til 1964. Jeg startede, da jeg kom til en klub i Vejle FC, som ikke var ukendt for mig. Og jeg startede som 5 år. Og jeg kunne ikke starte i Vejle FC som 7 år i Vejle FC heller. Fik dispensation på en eller anden måde. Og senere kom jeg så til Vejle Boldklub. Til Europas bedste fodboldspiller efter en række strålende kampe for Borussia. Især Europa-cup-finalen for Mesterhold mod Liverpool er brandfast i erindringen. I september spillede eller fik 33-årige Simonsen fuldt fortjent sin afskedskamp meget passende mod Vesttyskland i Parken. Tak til Thomas Rosen og Danmarks Radio, og så kan vi konstatere, at de så ud dengang. Det var også dengang og endnu længere, så det Es ist sicherlich nicht ganz einfach, überraschend hier ein paar Worte zu Allan Simonsen zu sagen. Aber ich denke mal, wir haben gerade schon Ausschnitte von seinem Können auf dem Sportplatz gesehen. Und das, was mir 1973, herzlich willkommen, als er 1973 zu Borussia Mönchengladbach kam. Okay, det er nostalgi, og jeg mener, at jeg også kommer op i det, der hedder reparationsalderen. Det vil sige, at man ser, man hører, eller i hvert fald så husker man dårligere. Men det er jo ikke min opgave, det er at huske det her, som jeg tror, og andre, der har været før mig, jeg burde ganske glimrende. Men i hvert fald så husker jeg heldigvis, i det anledning, er der også en anden her til stedet, der siger Henning. Som i hvert fald husker, at Allan var selvfølgelig aldrig nogensinde kommet til OL. Hvis Henning og jeg jo, som var spydspidserne målfarlige angribere på det tidspunkt til 72, så vi havde kvalificeret os til OL, blev professionelle og gav den unge mand chancen. Og ellers var han jo selvfølgelig aldrig nogensinde kommet til Gladbach. Aldrig nogensinde blevet til noget, ja. Så havde vi ikke stået her i dag. Nej, han har vist det, og det vidste vi selvfølgelig, at han kunne klare sig selv. Og han viste i sin første station i udlandet, at som Rainer Bonhoff ganske rigtigt også siger, at han var skåret af det rigtigste træ, som vi danskere siger. Han havde en utrolig vilje, og i
hvert fald dengang den hårde tyske fodboldskole kom han igennem, og jeg var ude selv, og med holdet. Tak til Morten. Inden vi runder det her af, ja, allerførst tillykke, Simonsen, med den store hæder. Jeg fik jo en spændende opgave for et stykke, der snakkes meget om fair play og gentleman-princippet i fodbold. Der er det jo en stor fornøjelse at stå her i dag og erfare, at en af de største inden for disse områder, Allan Simonsen, er kommet i Hall of Fame. Jeg synes, du har været en fantastisk fodboldspiller. Du er et stort menneske. Og jeg tror, selvom man fik lagt samtlige aviser fra din karriere foran sig slået op på sportssiderne, så ville man have svært ved at finde en negativ linje om dig og din opførsel, og man ville i hvert fald slet ikke kunne finde en negativ udtalelse fra dig. Og alligevel, så kan jeg huske en gang i 78, der spillede vi ungdomslandskamp om lørdagen i Slagelse og vandt 6-3, og en vis Premier, som var på ungdomslandsholdet dengang, hvor jeg var træner, han lavede 3 mål, og han syntes jo så, at han også skulle spille dagen efter, fordi det var Allans hold, der spillede mod Polen i Parken. Men det fik han jo så ikke lov til. Men der husker jeg, at jeg fik lov til en af de få gange, man fik det dengang, at sidde ved siden af landstræner Kurt Nielsen. Og på et eller andet tidspunkt, vi spillede mod Polen, som jeg sagde før, og de tryllede, og vi spillede godt, og så videre. Og der var der en jubilar på det danske landshold, det hed Henning Munk Jensen. Han var ikke særlig heldig. Det var indtil flere gange i første halvleg, hvor polakkerne brugte ham som bande. Og det er jo ikke så smart, når han spiller i vores forsvar. Men jeg husker også, da der var gået et stykke tid af anden halvleg, der så jeg den lille, som man i øvrigt ellers ikke ser optræde på den sæson, styrte ud mod Kurt Nielsen og krumme sig helt sammen og sige, nå, kraft, det er med snart for ham skiftet ud. For så vidt den eneste gang. Og så er Kurt, han sagde, jeg var også blevet chokeret, for det gik 20 minutter inden han blev skiftet ud. Men det blev han så. Men ellers må jeg så sige, at det er jo en glorværdig karriere, du har haft. Og det er en vimpel, og der var et flag, og de rødhvide glemmer vi aldrig. Og så har Jonna altså Sømmes, hun købt en ny udfordring til dig, og så kan du få den i hvert fald med, med den originale pynt. Og jeg synes, at de der to... Nu skal vi så bede dig om at komme herop, og en anden kære gæst, nemlig Sepp Piontek, har lovet at være manden, der afslører bysten, som jo er lavet af vores faste engelske ven og specialist Martin, der står der sammen med hustru. Men nu først hertil, jeg ved ikke, at der burde jo være noget på tv-skærmene, men værsgo Sepp. Ja, jeg kommer jeg lidt efter med nogle ord, så firmel afslører jeg bysten for alle. Og håber, den er vellykket, og du genkender dig, at vi har arbejdet ordentligt med det. Allan. Yeah, this is
For mig også en ære at være her med og hylde det afsløring af bysten og ind i en entré her i denne berømte hal Hall of Fame. Og jeg har forberedt mig lidt på det, men desværre er der så meget, vi har sagt om alle dine begivenheder. Jeg har været tæt på din karriere i næsten 15 år, uden du vidste det i starten. I 1972, jeg var i Tyskland med Werder Bremen beskæftiget. Du fik din gennembrud på den olympiske turnering i Tyskland. Så efter som modstander, farligt modstander fra Gladbach, hvor vi med Werder Bremen skulle forsøge at klare os, og der var der ikke en spiller, man kunne rigtig finde for at stoppe dig, og det var i stor tid fra Gladbach med alle de store navne, og det var et hold, som bliver flere gange tysmester, som vandt alt på UEFA Cup, vinder og så videre. Så der er ingen grænser i det. Så jeg behøver ikke gå det igen. Dine mål, som du har lavet den efter, hvor jeg fra 79 var landsholdstræner og haft dig med, som det bliver sagt før, det var en drøm som træner og har en spiller som dig, som aldrig faktisk skabte problemer og vanskelighederne, som altid var parat og ydede alt, hvad der var muligt i hans krop. Det var en fornøjelse. Men der var en gang, kan jeg huske, i alle de år, hvor du kom og sagde noget til mig. Og det bliver navn før, det var i sammenhæng med Idrættens Hus, hvor vi der skulle ud og være. Og jeg mener ikke engang, at det kom fra dig. Jeg mener, der var en, som har opvistet dig for at sige det. Og det var Fred Elke, helt afgørende. Og denne morgen vil jeg aldrig glemme, hvor han Elken kom og siger til mig, træner, jeg har et problem. Jeg var helt overrasket, at alle pludselig begyndte at sige noget til mig, og han altid ellers var parat og hørte ting. Jamen, jeg har en helt tyk hoved, og min næse er helt lukket. Og så kom det, jeg siger, men hvad kan det være? Så kom det, hvor det blev sagt før, at han svarede, jeg tror, jeg har betonsygdom. Betonsygdom, det kan jo ikke være rigtigt. Det gør mig, det er synd for dig, El. Men du tænkte, at jeg sagde, nå, så langt I spiller godt i København, så skal vi blive hotellet. Ellers går vi til B i Idrættens Hus. Det må have sat i dem bare ikke derhen til B. Ellen, jeg tror, der bliver sagt så meget om dig op. Der er så meget, jeg siger. Men nogle ting måske har man indtil nu ikke nok. Jeg mener, der bliver sagt så meget for din størrelse eller ikke størrelse. Jeg mener, for kom så langt som du er kommet. For en af Europas bedste spillere, der hørte det mere til at fortå dig. At du på denne måde når det så langt, som du er kommet. Og hvis man skal sige, Ellen Simonsen har altid, trods den størrelse, han har nået, været med benene på jorden. Og på denne måde har du skabt en forbilledfunktion for så mange danskere, for mange danske fodboldspillere, ja, for generationer. Og var en ambassadør på de steder, hvor du var i udlandet, for alle de steder, du har været, i Tyskland, i Spanien, i England, du har altid været respekteret, og du er... Så siger, hvordan skal vi lære det nu? Jamen, det behøver vi ikke. Vi skriver det på en tavle, og så gør vi som Ronald Reagan. Vi læser det bare af. Vi står efter kamera. Jamen, siger jeg, vi skal også øve melodien. Jamen, det er to gange, så er det ind. Skal jeg bare åbne munden og... Jeg siger, er jeg parat til det? Jo. Jeg siger, okay, så gør vi det. Så det bliver gennemført. Det var ikke en top 10 her til Danmark. Men tænk så, Ellen, at de var parat. Alle de store stjerner, som det var. En Morten Olsen, som vi lige har set her. En Arnesen, en Lørby, en Prime Madekjær, Busk og Nielsen og Jesper Olsen og alle dem. De var, Michael Laudrup, at de var parat. Og dumme sig, gør sig til grin for millioner af mennesker foran fjernsynskameraet. For det skulle sendes fra dansk TV, fra svensk TV, fra at de er ejet fra Filosofisk. Jeg mener, det også ikke bliver så rigtigt sagt.
Jeg er fra Regner Bornholm. Din familie, selvfølgelig. Men det står, du har fuldt fortjent til, og din familie. Så hvis vi kommer her i fremtiden hen, så vil vi alle Simonsen i Hall of Fame fortjent stående her. Tak for det. Ja, det er jo utrolig svært at stå her efter så mange flotte taler. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Jeg ved ikke, hvor jeg skal slutte. Men et eller andet sted skal jeg jo starte. Allerførst, tusind tak for de mange pæne ord, der er sagt. Det er helt utroligt, de udtalelser, der er kommet her. Og jeg skal være usagt, om de er korrekte eller ej. Men jeg er glad for dem. Også stort tak til komiteen, fordi det gjorde det muligt, at jeg kunne vælges ind her i Hall of Fame. Tak til sportsjournalisterne, som har valgt mig ind. Det er dejligt. Jeg føler simpelthen, at som jeg også har givet udtryk for tidligere, det er, at når man kom ind i Hall of Fame, da jeg fik muligheden, og vidste, at jeg skulle ind, at jeg føler mig ganske enkelt udødeligt gjort. Og det er sådan set en cirkel, der for mig nu slutter. Jeg vil sige det på den måde, en drøm slutter. Lige for helt lille af, har jeg drømt om at blive professionel fodboldspiller. Jeg har drømt om at komme på landsholdet. Jeg har drømt om at blive professionel. Jeg har drømt om mange andre ting. Mesterskaber og så videre. De drømme går i opfyldelse. Man kan sige, at der var én drøm tilbage, den har jeg nu fået opfyldt. Og så vil jeg gerne her med at sige tusind tak til de mennesker, som har valgt mig ind. Komiteen, som jeg nævnte før, sportsjournalisterne. Tusind tak for det. Det er ikke noget til, at man udtrykker sig på en måde, hvor man siger, at man er beæret, man er glad. Og for en beæret, så er jeg revestolt. Fordi som det rigtigt blev sagt, det er jo ikke sjovt, det hele. Det er knaldhårdt arbejde. Når man er på sådan et niveau, når man taler om international topfodbold, så er det altså hårdt arbejde. Og det ved jeg selv, han i hvert fald om Morten, for den skyld også, som er træner, ved hvad det vil sige. Det går ondt. Det går ondt rigtig mange gange. Men på den anden side, så elsker jeg faktisk mit arbejde. Da fodbold blev mit arbejde sidenhen. Jeg kom til at elske det, jeg altid elskede det. Og det gjorde alt sammen lidt lettere for mig at komme igennem de hårde og de sure stunder. Fordi jeg tror, at talent alene, som jeg fik i gave, må jeg konstatere. Min far var også selv fodboldspiller, og jeg var en dygtig fodboldspiller. Jeg tror jeg også, at jeg roligt kan sige her i dag, jeg tror mange unge mennesker, for det var også lige blevet berørt ganske kort, skal så lade det skrive bag ørerne. At det drejer sig om her i livet, det er ikke kun fis og klang. Det er også at gøre sit arbejde for sit land. Og gennem sit arbejde, gøre noget for Danmark. Gøre noget for sine holdkammerater. Og det er det, jeg prøver på at leve op til. Jeg vil også sige, at valget her i dag gør mig ekstra glad, fordi at nu møder jeg altså, skal vi sige, som en lysende mange andre store personligheder. Nogle af dem kendte. Lidt dårlig lydkvalitet, men vi tager den en gang til. Hvad har det betydet for dig, at du nu er kommet i Hall of Fame? Ja, det er selvfølgelig betydet i første omgang i hvert fald, at jeg føler det, som om man er blevet udødeligt gjort. Det er det, jeg kan komme i Hall of Fame sammen med mange andre store berømme til at fortælle forhåbentlig, at man har gjort det. Det er et fornuftigt og godt stykke arbejde. Så talte du noget om en drøm. Hvad er det for en drøm, du har haft?
Jamen, jeg tror simpelthen ikke, den ligger så langt væk fra så mange andre unge piger og drenges drømme. Det er at gøre det, som de kan lide til deres sportsgren. Og senere hen også vinde forskellige titler på landshold og så videre. Altså, det var sådan set det, jeg talte om på min tale. Du sagde også, at det var en drøm at komme i opfyldelse. Har det været det at komme i Hall of Fame? Ja, naturligvis. Altså, det er ligesom, at den ring, den slutter nu. Alle de drømme, man har haft, er gået i opfyldelse. Jeg har selvfølgelig aldrig drømt om, at det her det skulle ske, men efter det blev stiftet for nogle år tilbage, har jeg selvfølgelig håbet på, at den mulighed var til stede. Derfor er det ekstra dejligt i dag at gå dog og få ligesom et klap på skulderen her. Tak skal du have. Og endnu en gang, tillykke. Kanonsæt. Kanon. Ja, så. Bare sådan. Så har de styr på mig, hva'? Det er sgu en målmand. Ej, hold da. Så må han jo op. Ja, så må han jo op. Ole, Ole. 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 Ja, Ole ser det af. Jeg vil ikke stå med hænderne på ryggen. Det er op. Nej, det har gjort i 30 landskampe. Det er jo. Vi vil have noget, der kommer til morgen. Vi vil have noget, der kommer til morgen. Tak. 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 Tak.